Can got the person mix for pills and mix. This may hot got pills and mix. This may. Hello, alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller jeg med Markus igen fra Mark Boy Gaming. Midlertidigt navn. Jeg kan ikke ændre det inden for 90 dage. Rip mit liv. Så ellers kan I jo gå ind og tjekke ham ind og tjekke ham ind, tjekke ham ud, hedder det. Ja. Jeg er lidt sprogspasser i dag. Jeg har ikke fået en slurk af min dansk vand endnu. Så det gør jeg lige. Ja. Farvel. Nedbøjt. Ej, jeg hopper du derned? Ja. Du er fjollet. Jeg hopper med. Whee! Nå, men velkommen til den her video. I dag tænker jeg simpelthen, at vi skal spille noget Bed Wars 2v2v2v2. Fordi det er hyldende morsomt nogle gange. Så må vi håbe, at vi ikke kommer sammen med nogle kælderafrater. De kalder det også Hypixel Bed Wars, fordi at jeg tror, det var Hive MC. De lavede Bed Wars før Hypixel gjorde det, og så skulle de ikke lave, så måtte de ikke lave copyright. Så kaldte de det Hypixel Bed Wars. Det er også et okay navn. Ja. Men velkommen til den her video, og jeg håber, I kan lide videoen. Det vi kommer til at lave, det er egentlig bare, at vi fjoller lidt rundt i noget Bed Wars og laver nogle, måske nogle forskellige challenges. Nu det her min kat. Nej, min kat forsvandt. Nå. Hvad? Hvor er du hen? Hvor du er der? Jeg har en bue. Er du klar? Og se så. Og så kommer der TNT lige bag dig. Er det ikke klar? Ja, jeg har en gun. Prøv at se den her. Er den ikke skidesmart? Prøv at se, så skyder jeg lige op. Så kommer lige TNT. Bum, så kommer lige TNT. Au. Jeg har en faggun. Mega fancy. Ej, stop. Ikke så mange gode ting. Jeg gider ikke. Nå, starter du game? Ja. Så så klipper vi lige indtil vi er inde i spillet. Behøves vi overhovedet det? Ja. Fordi det... Du kan bare lige klippe det fra. Ja, det er mega kæmpe og sådan noget. Og jeg lagger helt vildt. Rip. Det er bare spil. Det er bare Hypixels server, der lagger. Og så er vi inde i spillet. Yay! Jeg troede lige, det var en anden, jeg var på kom på hold med. Så tænker jeg lige, nej, vent, jeg glemte at gøre det, som jeg altid gør. Fordi hvis jeg, hvis der er en, der gør det her før mig i et game, så skal jeg starte forfra. Nej, det var der for helvede! Nå, hashtag 0 gang. Jeg har masser af ting lige nu. Men jeg har intet guld. Rip, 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 rip. Jeg har taget alt guld, så. Hvor meget guld har du? 3. Har jeg har 4. Jeg har 4. Jeg har 5. Get våd, mate. Det har jeg aldrig hørt nogen sige før, men okay. Det er bare på dansk. I stedet for get wet. Okay, 52 stykker jern. Jeg begynder lige at dække vores seng lidt til. Ja, du må godt gå væk. Du behøver ikke at sidde og hygge dig i sengen nu. Det kan du gøre senere, når vi har vundet. Er det du sikker på, vi gør? Det er jeg sikker på, vi gør. Det er jeg da stensikker på, vi gør. Vi vinder da helt sikkert. Det er sikkert. Sådan der. Nu ligner det jo også kun en lille gris. Nej, det er ikke. Nå. Ej, skaffe diamonds. Gør et eller andet for at hjælpe holdet. Så går jeg ind på midten og skaffer emerald. Fordi jeg løber stærkt. Jeg skal bare bruge 4 guld mere, så kan jeg købe mig Iron Armor i min øjne, så jeg er klar til at pvp. Fuck ja, ulla, fuck mig. Men kan jeg egentlig købe saks? Kan jeg få en saks? Kan jeg få en saks? Åh, jeg kan få en saks. Jeg kan få en saks. Banan. Og jeg har en saks. Jeg har en saks. Ja. Hvad skal du bruge en saks til? Til at smadre de andres uld. Yay. Går det hurtigere med en saks? Jeg
har 4 diamonds. Okay, gå tilbage og så opgradere Allahu Akbar. Opgradere sharpness. Yay! Sharpness 1. Et guld mere, helt seriøst. Hvor langsomt kan det lige gå? Jeg twerker, og jeg viser min kropsdel til den her generator. Ja, jeg fik det guld! Ja, men jeg fik det også, fordi at den fordeler det. Nå, ja. Get wrecked. Mate. Hvor meget nu det koster? Er det ikke 12? Jo. Gud, jeg lægger lige noget jern i kisten. Jeg blokker mig, når du er her, allerede været derude. Så løber jeg derud, og så går jeg ind i midten. Hvad er det med ingenting? Nej, det kan jeg egentlig ikke. Hvad? Ikke noget. Oh, jeg har lige 2 diamanter. Kan du ikke lige opgradere protection til os? Her. Jo. Så giv os noget beskyttelse. Yeah. Wait, what? Hvad? Duplikatet er lige en af vores diamonds. Eller, nej, what? Nå, no, okay, nej. Jeg har sommerferie i morgen. Okay. Jeg har sommerferie indtil på næste torsdag. Jeg har det til på onsdag. Næste onsdag. Hvorfor har du det? Hvilken sko går du på? Skibet. Åh, jeg fik en emerald. Lol. Lol. Ja, yeah. Nu kan jeg lige købe de der armor, jeg har ventet på. Armor. Det er iron armor. Ja. Jeg har lige straks råd til diamond armor. Hvad? Hacker du eller sådan noget? Ja. 100p, jeg bruger duplikeringshacks. Jeg er en lille svinehund. Kom herop, findes din... overhovedet duplikeringshacks. Kom herop, din lille hacker. Har man hacket så meget? Ulækre møghacks. Du har lige sagt, du hacker, og så siger du, at hacks, det er sådan noget ulækkert møg-pis. Du skal ikke gå ind og tage mine emeralder, det er min. Nej. Går du væk? Lad mig nu få en emerald, please. Gå hjem i køkkenet med dig. Okay. Der kommer grå. Hjælp. Wait, what? Han hacker. Jeg kunne ikke slå ham, jeg ramte ham. Det er ulækkert, det der. Nej, jeg faldt ned og rip, jeg havde 4 maraller. Jeg tror lige, jeg nåede at kaste dem. Det er godt, det der, Markus. Jeg er hjemme i bilen. Nej, for helvede, gud med dig! Jeg laver en sandwich. Jeg ødelagde jer. Havde du nogen maraller på dig? Nej. Jeg havde 7 uld. Et svær. Og ingenting. Jeg tog lige en uge. Den er så langsom. Det er derfor, vi skal købe Iron Forge! Det er lige præcis derfor, vi skal købe Iron Forge. Jeg har råd til et iron spear. BOOM! Morten! Jeg løber ud og tager diamanter. Woop. Jeg har råd til at opgradere Iron Fudge. Shitballer. Do you want shitballer? Jeg løber ind på midten og danser i måneskin. Åh nej. Jeg skal have bloks med. Det der minder mig om pigerne fra min klasse. De kan godt lide den sang. Og de mener det sådan seriøst. Hvad hedder dem, der synger den? Det ved jeg ikke. Nå, det er piger fra min klasse. Det hedder... næsten alle. Det var sgu et mærkeligt navn. Ja, yeah. Jeg ved det. Er ikke, det er da ikke så tit, man hører det navn. Hvorfor griner jeg?
Det er ikke for mærkeligt. Så nu hylder jeg bare. Jesus Christ, nu har jeg jagtet ham her i et halvt år og en ond vinterferie eller sådan et eller andet, hvad man nu siger. Det er ingen, der siger. Men det er nok en alder, mand. Hvordan kan det være så svært? Nu tager jeg dem her emeralder, og så putter jeg dem lige ned i min lomme, og så løber jeg bare hjem og gemmer mig. Og jeg har blocks med. Åh oh, nej, det der... Jeg kom lige til at lave den der video cringe, imens jeg havde muted min mikrofon. Hvorfor prøver Watchdog at anti-cheat mig? Gør de? Ja, en TP om og sådan. Som om jeg har snydt. Har jeg kun... Nej, det siger jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Det kan de se på mig nu. Jeg løber ind og hygger mig igen. Skal du med? Ja. Vi skal bare lige sørge for, at vores lille Betterino, den ikke laver en lille pøller. Jeg fik de to diamanter. Jeg løber lige tilbage og... Jeg kan godt lide pølsemix, for pølsemix, det smager godt. Pølsemix, det smager... Åh oh, nej, han fik øje på mig. Åh oh, nej, løb! Løb! Det der, det var cringe as fuck, og det kommer jeg bare til at spille hele videoen igennem. Hvad for noget? Åh oh, nej! Jeg dør! Nej! Nej, de løber sikkert over til vores... Please ikke start videoen sådan der. Hvad? Please ikke start videoen med, at jeg sidder og synger det der. Åh, oh, det gør jeg. Åh, hej du! Eller, Aqua. Hej, jeg tog det. Nej! Fuck! Twink. Piss. Og alt muligt andet. Hvad skal jeg købe? Jeg køber krabber. Og så tog du bare alt, hvad der er. Ja, det har du. Så tog bare alt, hvad der fandt med den der lille jobs. Jeg skal bare have et island svær, hvordan? Og svært kan det være, mand. Yalla habibi. Yalla habibi. Yalla habibi. Nej, du kan godt gå væk. Du har et island svær i en lille køkjakke med fra good old Ida Ryvan. Jeg kommer ikke for svære. Der er en, der skriver, go fuck yourself. Nej, vent, hvad nu? Slash shout. I... Hvad er det der shout? Slash shout, det er sådan, at alle kan se det. Hvis vi bare skriver normalt, så er det kun teamet, der kan se det. Nå, okay. Det vidste jeg ikke. Jeg er dum. Det der, det kommer jeg til at spille hele videoen igennem. Det gør du bare. For jeg er ikke bange. Nej, jeg er. Ej. Jeg er ikke bange. Det er lidt lort. Jeg løber ind i midten og hygger mig lidt. For to emeraller og diamond armor. Jeg har faktisk råd til en enderpøl, så jeg kan tage ud og smadre nogen. Åh, oh, der var lige tre diamonds. Farvel, jeg tager alle emerallerne før dig. Nej, du skal give mig to, please. Please. Du må få... Jeg har fået ingen emeraller. Du må få et lyserødt stykke guld. Det er fordi, der løber... Åh, yes! Det er fordi, så ham der... Så får alle emerallerne. Ham der den blå, han løber rundt og tager alle dine emeraller. Skal du ikke smadre ham? Ja, hvad? Hvad for en blå? Ham der den blå, der løber rundt derinde. Men er der en usynlig? Eller var det bare dig, der tog skade? Det var fall damage. Okay, jeg troede, der var en usynlig. Du skal ikke skræmme mig på den måde, for fanden. For fanden det! Ej, please, gå nu væk. Nej! Ja, jeg skal bare lige have den her. Whoop, farvel. Åh, næste blå. Kæmper du? Mm. Så løber jeg. Hej. Nej! Farvel. Jeg så meget alle søger der. Og min egen mikrofon. Ja, du ødelagde faktisk mine ører. Det har du helt ret i. Mm. BOOM!
Jeg tror også bare lige lyden vildt meget op. Forge. Emerald Forge. Vi kan få emeralder. Jeg tør ikke engang at redigere min video nu, fordi jeg ved, at jeg kommer til at ødelægge mine egne ører. Så. Vi kan få emeraller ud af vores forge. Nu går jeg over. Jo, lover. Lå. Hey! Jeg stjæler plus en diamanter. Okay. Han er efter mig. Nej! Har du brug for hjælp? Kom tilbage på øen, hvis du har brug for hjælp. Jeg er på vej. Ja, de skyder efter dig. Jeg har 7 diamanter. Løb, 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 løb. Jeg er der. Get over here. Har du 7 diamanter, så? Ja. Ni. Okay, fedt. Boom. Jeg fik 2 emeralder i den der. Ja, det er rigtig godt. Mm. Det kan være, at du kan købe potions og så løbe over og tage de der. Ej, nu, han, pas på, lad være med at løbe derud. Han kommer. Han er klam. Nej. Ej, for fanden. Nej, mit eget svær. Hvor er du dum? Ja. Hvorfor? What? Okay, jeg tror mit iron armor skiftede ikke til diamond armor. Pas på, der kommer en blå. Så dit diamond armor, det skulle åbenbart være iron armor, eller? Ja, han kommer med TNT lige 100p. Yep. Han er en fed. Ja, han er nede. Sådan, Markus. Skide godt. Jeg har han havde kun 5 armen på sig. Jeg kender lige hans bro. Ja. Fuck, der kommer jo bare pilen! Ja, dem der de skyder efter os, de vil ikke være venner. Alla. Wakba. Jeg tror rigtig gerne blå, han vil nakke mig. Kan bare ikke, fordi han er blå. Hvorfor har jeg ikke min fireball på mig lige nu? For fanden, Markus. Ups. Nej, hvor er jeg fristet til at bare tage fireballs, plukke dem, tage enderpearls og så bare Allahu Akbar. Okay, hvor mange har jeg? Oh my god, nu har han ødelagt vores vej. Ej, har han ødelagt vores vej for fanden. Ej, fikset den igen. Men nu har hans egen droppet uld. Jeg køber en trap. Og mining fatigue trap. Og så køber jeg haste på de andre øer. Og heal pool. Oh! Oh my! 264 iron. 11 guld og 3 emeraller. That's pretty good. Jeg skal tilbage. Hvis jeg dør nu, så græder jeg. Nej, hvis de sniper mig nu. Og jeg har også en diamond. Oh my god. Look at that butt. Okay, jeg lægger lige 2 diamonds her i... jeg har en fed endertest nu. Lol, lige når du går, så spawner der med nemmere. Jamen, jeg skal ikke bruge dem bare roligt. Okay. Hvor meget nu vil armor koste? Køber jeg diamond armor. Godt. Nu går jeg ud og YOLO. Nej, vent lige med det. Jeg skal lige over og nakke dem derovre. Okay, blå kommer. Men kan søge, skal han ikke lade os være i fred, eller hvad? Slash shout. You are stupid. Ej, godt det der. Ej, pas på, de skyder efter dig.
Nej! Det eneste som værdifuld jeg havde på mig, det var 2 iron og 2 guld. Så det går nok. Så nu har jeg lige skudt deres ø med helt vildt mange fireballs. Og jeg er 100% på. Okay. Jeg kan ikke sige det. Caps. Lige at beskytte vores ting. Nu er jeg usynlig. Jeg løber over og tager dem. Lige at beskytte vores ø. Oh my god. De kommer over til os. Oh nej. Okay, vi har blå og grå på os. De har prøvet at bygge over til os. Nej, de har ikke set mig. Wait, what? Chippel, du herover. Nej, der er nu syge! Han har TNT! Fuck ham! Fed nar! What? Han slog mig lige, mens han vendte den anden vej. Ja, han har killara! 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 Jeg hader ham! Oh my god, du er tæt på at dø. En og et halvt hjert. Jeg har ingenting. Jeg har absolut ingenting. For helvede, nu ødelagde min mor lige hele den her video. Ej, det gjorde hun da ikke. Det klipper jeg ud, det der. God idé. Seriøst, jeg skal bare bruge 7 guld. Hvor svært kan det være bare at få 7 guld? Lalalalala, 7 guld. Ej, behold. Jeg troede lige. Jeg kom som en volleyball. Jeg har ikke noget kropskontrol. Okay, Johnny. Noget som jeg ikke skal sige i videoen. Stop. Nej. Oh my god. Kan du da ikke hjælpe til med noget eller hvad? Vent, døde vores seng? Nå ja. Wait. What? Okay. På det her, når jeg tager den her teleportermenu, så er dit hoved, det er sådan en noob hoved. Yeah. Men er det fordi, at selve dit hoved, det sådan er ligesom en yder boks? Ja. Yeah. Så inden, så er du bare en noob. Nej, udenpå er jeg en noob. Vent, hvad? Indeni er jeg en okay. Nå, ja. Det var også det, jeg mente. Åh, det var ikke helt det, du mente. Det var det, jeg mente. Det var ikke det, jeg sagde. Ja, jeg køber bare det der dragon et eller andet halløj. Ja, så får vi en ekstra dragon, når der bliver dragon. Men det bliver der nærmest aldrig, så. Jeg burde næsten bare lave fuld hollænder. Og bare vente på, at det bliver dragon. Er det en hollander, hvad? Wow. Du har armor på. Ja, yeah, men han kan ikke se det. Nå. No. Ej, det er smart. Og deres seng er lige herovre. Men de kan stadig godt se, når du holder tools i hånden. Wait, what? Han slår ud efter dig. Okay, han hacker. Yep, han hacker. Ja, han har sådan noget outline på dig. Kom så. Oh, you can do it! Nej! Han hacker.
Nå, det bliver jo kun også at blive en live video. Gud, at det vil blive holdt min kæft. Nå, skal vi ikke søge stop video nu eller sådan noget? Jo, stadig. Jeg skriver, ja. I'm good at PvP. Nej, du er ikke. Du er så ringe, så det er helt vildt. / watchdog report. Han er ikke god til PvP. Han har et eller andet outline eller true sight eller sådan et eller andet på. Åh oh, ja, okay, han havde også kill over, havde han ikke? Jo. Det var der i hvert fald et par stykker, der havde været, fordi der var en af de der grå, som stod med ryggen til, og så tæskede han mig. Sådan, nu har jeg reportet ham. Nå, men hvor er du? Hvilken lobby er du i? Jeg er i lobby 68. Sådan er jeg i den samme lobby. Where are you? Og der. Okay, nu går vi op til det der spot igen. Ja, og nu blev du lige usynlig for mig, nu kom du igen. Bang, PvP skills, bum, boom, og TNT. Oh. Vent, hvad? Hej. Ja, vent. Kan jeg ikke? Huh. Yes! Sådan her. Kommer du? Ja. Oh. Jeg var... Okay, prøv lige at kigge op. Hvad laver ham deroppe? Der er en, som flyver rundt med sådan nogle snore. Prøv lige at se, han kan bare gøre sådan... Med hans fiskestang, han gjorde bare lige sådan... Whoop, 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 og så fløj han bare rundt. Okay, hvad skete der? Det er så vildt ud. Bum. Bliver ramt af TNT. Nope. Nå. Vi vil sige rigtig mange tak, fordi så du så med i den her video. Og husk at subscribe til begge kanaler. Yeah. Og gå over og tjek den andens video ud. Smid et like på videoen. Kommenter, om du synes videoen er god. Og... Ja. Yeah. Subscribe. Ja. Yeah. Så... See you in the next video. Yeah.